var barn. Jeg har altid holdt af dig, far. Ikke fordi du var far, men fordi du gjorde dig til det. Og jeg ved, hvad det har kostet, far. Jeg ved, du ville have været digter, far. Og at du aldrig blev det, fordi du skulle arbejde hele tiden. Og at det var på grund af os, du skulle det. Og at der ikke var meget at gøre. Og at du selv havde valgt det og accepteret det. Far, jeg ved, du og mor elskede hinanden. Og jeg ved, at I begge handlede klogt og rigtigt. Og ja, far, jeg ved alligevel, at det må koste noget at have os. For jeg ved, at du ville have skrevet digte og spillet valhorn. Og du aldrig fik råd til et valhorn. End sige til en ordentlig gramofon bare. Så du kunne høre den klassiske musik, du elskede sådan. Far, jeg ved, du var en guddommelig gavdriver. For jeg ved, du havde evner til langt mere, end du kunne nå. Uden penge, uddannelse eller forbindelser. For jeg ved, du er et større menneske end de fleste store mennesker, jeg har set. For hver gang jeg møder overklasse, rige, lærte, folk, der har haft det let eller haft mulighederne, så tænker jeg på dig, far. Så tænker jeg på, hvad du kunne have gjort med de muligheder. Far, jeg vil ønske, det ikke var for sent nu, at et langt liv ikke havde gjort dig til invalid. At slid og støvede arbejdspladser ikke havde tvunget dig til at blive fange i dagligstuen. Som nu. Wow!